Godmorgen folkens, velkommen til endnu en dag med food. I dag starter vi ud lidt senere. Jeg har været ude og cykle en god tur i skoven. Vi var ude at cykle 35-40 km. Men det kan godt være, at det ikke lyder så meget, men det er det faktisk, fordi at det er ret hårdt i skoven, fordi man kører op og ned, op og ned, og man kører ikke særlig hurtigt. Og i dag skal jeg simpelthen ud og se fodbold. Jeg skal ud og se FCK Viborg. Og der er sikkert nogen, der tænker, du er Brøndby-fan, hvad sker der for det? Der sker det, at min far han sponsorerer med HTH, der sponsorerer en FCK, så derfor har vi bare fået sådan nogle gratis billetter. Hvor vi skal ud og spise med sådan noget middagfrokost noget inden før kampen, og der, det er sådan noget deluxe. Og så bare komme ud og se noget bold, altså fuck dem, det ikke er Brøndby. Altså jeg kan bare godt lide at se fodbold, altså så det er sgu spændende at se FCK Viborg, og jeg glæder mig faktisk til den kamp. Og lige så snart jeg kommer hjem fra den kamp, så skal jeg se Brøndby mod Esbjerg, så det er fandme en fodbolddag, vi har gang i her. Vi skal til at se to fodboldkampe, en på stadion og en bare herhjemme, så det bliver fucking nice, men lad os komme i gang med dagen. Så er jeg kommet hjem. Det blev simpelthen 1-0 til FCK. Det er sgu lidt ærgerligt, men Viborg er heller ikke et super godt hold, så fuck det. Nu skal jeg til Brøndby, fuldstændig fodbolddag det her. Det er jo sindssygt. Så er jeg lige kommet hjem nu, og så er der fodbold in TV. Så nummer 2 kamp skal ses nu. Så er der altså aftensmad til fulde. Det er 2 rundnummer. Så er det noget agurk, og det er nogle tomater og nogle peberfrugter. Det er simpelt og lækkert, og det er mere der sgu okay. En masse grøntsager skal man sgu bare have, og sådan er det. Det er det bedste, og det federe ikke en skid. Så er der bare fodboldkammer, og Esbjerg de udligner selvfølgelig lige de sidste par 10 minutter og sådan noget. Så Brøndby og Esbjerg de får begge 2 point. Altså den blev 1-1. Fucking ærgerligt. Men sådan er det. Jeg synes Brøndby de første halvleg, man, de havde så mange chancer, så de kunne have stået 3-0, mand. Det var så ærgerligt. Men for, sådan er det. Nu skal jeg sidde første gang på min computer. Klokken er ved at være 8. Jeg har slet ikke siddet foran computeren hele dagen, fordi jeg bare har været ude at cykle og til fodbold, og se fodbold, og se fodbold, og se fodbold. Så nu skal jeg bare sidde og chill nu. Måske redigere den her, spille noget Go, FIFA, et eller andet, bare sidde og chill. I kan godt se, at det roder rigtig, rigtig meget herinde, og det er simpelthen fordi, at jeg planer om at rykke om herinde. Jeg planer om at tage min trommer op på mit andet værelse, så skal sengen enten herned, eller det skal blive derop. Nu må vi se, hvor meget plads der er. Og så har jeg tænkt mig at rykke mit setup hele vejen derned, så jeg sidder med ryggen til væggen. Det vil sige, at jeg kan få green screen op, og det vil bare se meget, meget federe ud, tror jeg. Det tror jeg, det ser mega nice ud. Og så herover skal der enten stå en seng, eller så skal jeg lave noget studie en eller anden med noget bord eller et eller andet fedt. Jeg må lige se, hvad fanden jeg skal gøre. Og selvfølgelig skal jeg nok lave en video omkring det, hvordan det kommer til at se ud, eller hvordan når jeg gør det eller et eller andet i den stil. Det var altså vloggen for dag. Jeg håber virkelig, I har nydt den. I må gerne smide en masse likes, en masse kommentarer. Og så ses vi altså i næste video. Vi ses. Hej hej.